Gustav Wikheim, Brøndby, sidst de var på MCH Arena, der scorede du 2 mål på bare 17 minutter. Får vi det at se på mandag igen? Ja, det tror jeg. Jeg tror vi skal klare det på 15 måske den gangen her. De er ikke så hurtige bak der, så hvis jeg får nogle gode baller, så blir det mål. De her kampe mod Brøndby, de har altid sådan en speciel nerve. Kan du prøve at beskrive lidt, hvad er det, der er på spil? Nej, det er to. Vi kjempet jo lenge om gullet i fjor, forrige sesong sammen. Og det var alltid tette kamper mellom oss også. Så det er bare noe spesielt. Etter den sesongen så har det også vært en spesiell følelse å bare å følge dem. Og kan man si den der guldkamp fra siste år, kan man merke den i år? Ja, det synes jeg bestemt at man kan. Det gir at det er en ekstra nerve. Vi snøyt dem for å se for mesterskapet, så jeg tror nok de kjenner litt ekstra på det, og vi ligger nummer ett, så vi må bare kjøre på. I denne sesongen har du scoret inntil nå 2 gange, 1 assist. Hvad forventer vi at Gustav frem med? Forhåpentligvis lidt mere end det. Nej, jeg har haft lidt stang ud på nogle muligheder også, så hvis jeg bare får marginen på min side, så bliver det mere mål. Og så i forhold til den defensiv, du skal stå over for på mandag, er der en af de forsvarsspillere, du tænker, han er den sværeste at spille over for? Nej, jeg føler, jeg har bra styr på de fleste der, men hvis jeg må vælge en, så kanskje han Hermansson er måske den sværeste, men ikke noget sådan, at det bliver noget så wow, det her er umuligt, liksom.